Hey Anders, der er lige noget vi skal vise dig. Lad dem være, Mike. Lad mig komme forbi. Det er bare lidt sjovt. Har du ikke lyst til at være med? Nå, er du bange, lille Anders? Slip mig! Hvad er gang i? Skal vi ikke prøve noget større? Nej! Lad nu være! Jeg så gerne have hjem og trøste af sin mor nu. Godmorgen. Stella. Godmorgen. Som I kan se, så har jeg taget en gæst med i dag. Det er Carsten, og han kom fra politiet. Han vil gerne lige tale med jer. Værsgo. Ja, godmorgen. Som sagt, jeg hedder Carsten og er fra politiet. Jeg er kommet i dag for at tale med jer om en ret alvorlig sag. Der er i går aftes blevet smidt et yderst kraftigt kanonslag ind igennem et åbenstående vindue i et hus på en vej her ved siden af skolen. Ja, og nu er Mark her jo ikke i dag, men det var faktisk hans nabos hus, som blev ramt. Som sagt er det meget alvorligt. Offeret har fået svære lesioner i ansigtet og risikerer at miste synet permanent. Så derfor vil jeg gerne henstille til jer, hvis I har hørt eller set noget, at komme til mig. Jeg vil være i klassen efter timen og resten af dagen til 16:30. Tak. Anders, hvor skal du hen? Vedkommende, der bliver ramt af kanonslaget, har mistet synet.
Hvad laver du her? De tror, det er mig, der har gjort det. Hvad laver du her? Det var mig, der gjorde det. Hvad? Nej, altså, Anders har lige fortalt mig, at... Kom ind igen. Hej, Anders. Hvad laver du her? Jeg kom bare for at vise dig den her. Det var Mark, han sprængte i luften i går. Anders, kom ind igen. Anders, du har det. Lad du være. Giv slip på mig. Hvad sker der her? Stop det.